Sejersen holde. Jonas Sejersen, der også har deltaget år for år, kan den her bane helt udenad. Han er rå i sin super. Når først han sætter sig ind der, så er der ingen, der stopper Jonas Sejersen. Lige bag ved ham, der skal være vildt, så lad det være vildt. Der har vi Carsten Mad Max, Maxi Motor, Carsten Mikkelsen. Vi har en Nissan 200 SX, en 93'er, 400 hyperhard under hjelmen, og de bliver brugt, det kan jeg love jer for. Han smider sikkert frontspoileren derude igen i dag. Ja, det bliver spændende, det bliver råt. Yes. Og vi kører altså finaler i dag. Vi kører de 16 bedste i øjeblikket i den hårdeste klasse, pro-klassen. Vi startede tidligt med finalerne. Vi skal ud og køre med jer bagefter. Og ind kom Jimmy Hansen, BMW M3. Værsgo, mine damer og herrer. Og I får at se senere, ingen tvivl om det. Så går starten start. Jonas, han er så klar, så klar. Værsgo, mine damer og herrer. Skov 700 hyper bliver der sgu dag den super. Bil nummer 22 kommer ind nu, det er Strange. Går dagens nummer 3. Sådan. 94 gør så klar til Carsten Mikkelsen, Maxi Motor. Men Max er stadig går det. Første omgang, ren opvarmning, og så kører der 3 omgang med dommer på. Ja, han er så klar ham hernede, han kan slet ikke vente. Det er Lasse, det er Jonas ned ad langsiden, ja. Man kan roligt proppe fingrene i ørerne, man kan sagtens høre, når Jonas kommer. Sådan. Se hvor fint det bliver lagt ned ad langsiden, nummer 94. Se hvor Carsten den styrer. Værsgo, hvor det går. Værsgo, hvor det går. Lad os se Jonas rundt i svinget over. Så runder vi bare en sten, så fyrer vi den af igen. Ja, hvor det går. Yes. Sådan. Og ned ad langsiden. Ja, og jeg benytter lige lejligheden til at præsentere de 2 næste hold. Vi har altså den Runde med sin Nissan 200 SX'er. Det bliver spændende, mine damer og herrer, det kan jeg love jer. Kører fra Aarhus Racing. Ja, totalt roligt sikkert. Så tro nogle show på drengen. Og skal der være show, ja, så har vi ham lige bagved. Vi har showmaster. Vi har nemlig Erik B. Hansen Rønne. Der er fuldstændig showmaster herinde. Kører med klatten. Var væk i går. Havde et andet arrangement, som man også kunne passe på at tjene lidt penge i går. Og så er det ellers på i dag. Og Erik B. kører Corvette. Nye Corvette lige sat op til at køre race med. Har alle de hestekræfter, man skal bruge. Har al den kørefærdighed, som man skal bruge. Det vil sige, har alt. Så nu, damer og herrer, når vi ser dem derinde lige om lidt, så er det de 2 herrer, der kører med klatten. Han slipper stadigvæk dernede hele vejen. 3 gear. Ja. Sådan. Ja, lad os få brændt lidt gummi af. Lad os få brændt lidt benzin af. Jonas går. Det er, hvor det kører. Vi kører det pisse godt lige nu. Hvad sker der for os? Jeg skal bare hamre noget mere. 94, Carsten Mikkelsen. Kom så at stige afsted. Ja, så drifter vi ned og sidder der. Yes, vi gør. Sådan. Det er flot kørsel. Ingen tvivl om, at dommerne er bare på. Det er de små marginaler.
Det er de små ting, der afgør det. Og nu kommer Jonas Sejersen ud. Hold, stik fingrene i ørerne, mine damer og herrer. Sådan, giv ham en ordentlig hånd. Det er rigtig flot, Rigtig flot,